You are now fishing with hestehale bøllehat. Nå, men så blev vi nødt til at optage alligevel. Det var... Sjovt, du begynder at filme, når du var fører. Ja, det er faktisk sådan. Der er fødselsdagsput for hestehale. Og som den gode kammerat man er, så bliver man nødt til lige at lægge sig i spidsen, jo. Det er klart. Det er åbenbart også en pointtur, har jeg lige kaldt. Eller ej, det er jo faktisk nogle andre, der kaldte det fra start af. Så nu bliver det fandme spændende. Det bliver en god dag ved søen, det her. Måske. Husk derude. 1-0 er den mest hyppige føring. Hestehalscorner. Du hørte det her først. Hvor der er små fisk, er der endnu mindre fisk, er der nogen, der siger. 2-0, det er en farlig føring. Ses. Når man nørkler, mens man fisker. Hold kæft, der er det ikke koster en stang, mand. Havde det i fjul været mindre, så var den røget i vandet. Hold da kæft, mand. Kommer den det er ikke ingen sted, men jeg giver Bertrams kamp til stregen nu. Tak. Hvad fanden, mand. Jeg ved hvad, jeg går lige i baggrunden. Nej, har du proppet ovenpå? Nej, sikkert noget. Det vil være det. Læg sig. Læg sig. Jeg overvejer at blive pædagog. Det er let. Den ene gang jeg ikke fisker med prop om, så... Det er jo det, der virker. Det er faktisk lidt for dårligt. Bare fordi, at det er nummer 4. Og det er på ingen tur. Så skal man til net sin egen fisk. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er for noget, det her. Så. Nu skal det fandme reduceres. 6-0 er en farlig føring. 6-0 er en farlig føring. Nu mener han det. Ja, det er en halv time. Ja. Du har sagtens noget af det. Den er flot, den der også. De er fandme fine i dag. Her ved en mølle. Det er billedet med Ghost Fish, så fanger så mange fisk. Sådan. Så fik hestehale simpelthen sin reducering. Problemet var, at mens han reducerede med en rigtig flot fisk i øvrigt, slet ikke ved det, så smed jeg lige min prop og lå den ligge. Så mens han var i gang med at afkroge den der, så måtte jeg lige fange en til. Du er sådan en lillebror i dag, du er. Bare totalt lillebror. Nu ligger der 6 af mine ører der, og så har hestehale også en enkelt. Så vi fangede 8 fisk i dag. Vi fangede 8 fisk i dag. Det er kraftedeme en god dag, der. Den bedste måde at fejre en knusende sejr på, det er en dejlig skovtur med familie. Det er simpelthen herligt. Det er det, man har overskud til, når man ikke skal sidde derhjemme og græde salte tårer over, at man er blevet tvært ude 8-1. Så kan man lige få sådan en dejlig skovtur her. Så fedt, mand. God dag. Ingen.